så er det slut. Pigerne har fået sådan en mega flot medalje her. Godmorgen, Vi har lige vasket op efter morgenmaden. Ja. Så nu er vi på vej her til teltet. Vi andre laver yoga. Ja. Vi rydder op. Ja. Har det været god camping? Ja. Okay. Jeg har fået pakket alt det, der lå herinde i. Så nu vil jeg faktisk sætte den her indertællet ned her. Nu er tom. Mangler kun madtingene og lige campingtingene og ting. Og så skal vi være med til OL om en halv time, 20 minutter. Hvad er OL? Det er sport. Hvad er sport? Det finder du ud af, når vi er deroppe. Jeg ved det. Så nu rydder vi bare lige det op, jeg kan nå. Det er meget rart at få noget så meget som muligt. Og når vi kommer hjem i aften, skal vi faktisk til FCK fodboldkamp kl. 17, så vi skal faktisk i Norge være hjemme særlig meget. Så der er lidt hård her. Så derfor vil jeg gerne også nå hjem så hurtigt som muligt, når jeg slutter. Så vi kan nå hjem for at køre igen. Fjollet. Hvad laver du, Zoe? Du tager og tegner. Er det sjovt? Og man kommer bare herned, når man har løbet. Kom bare herned. Ud til siden og herned. Man skal gå ud på græsset. Ud på græsset. Ind på græsset. 2, 1, go! Nøj, det er flot det der. Kom så, alt hvad I kan. Kom så, Elias. Kom så, Elias. Kom så. Mega flot. Ej, hvor flot. Ja, kom. En triathlon, man kan stadig må melde sig til medaljerne. Så er det slut. Pigerne har fået sådan en mega flot medalje her. Og nu skal teltet pakke sammen, så vi kommer hjem. Så vi kommer til fodboldkamp. Tak fordi I så med på, vi var på camping. Nu ligger alting her, den første vask er sat over. Så nu vil vi bare være hjemme. Tak fordi I så med. Giv os lige en ordentlig like. Abonner også lige på kanalen. Og ses vi i gang. Hej hej. Peace out.